synes, at man melder om, at der i disse dage bliver indtelefoneret 20% flere opkald om influenza end de tidligere uger. Årligt fra at de seneste uger, det er det her. Og der står. Den største fejl i 2014 var, at jeg ikke formåede at få infodokumenter i offentlig gjort. Næste forleden, da han offentliggjorde sin retsredelse på Twitter. Og det er altså sådan en native, eller en tweet, der for alvor har sat gang i ufo-spekulationerne, blandt andet i USA. Det betyder det, at Det Hvide Hus ligger inde med dokumenter, der indeholder oplysning om, at det altså ikke er alene i universet. Det er det slet ikke er så usandsynligt i dag, Frederik Lindberg. Godmorgen, tak fordi du kom med. Ja, og tak fordi du vil være her. Du er fra den forening, der hedder Eksekutiv Danmark, du er formand. Ja. Og det er en forening, arbejder for åbenhed om UFO-dokumenter, altså forskning i UFO-teorier, sådan på universitetsniveau. Den her udmelding, som John Podesta han kom med her den anden dag, hvad hensyder han til i sit tweet? Ja, det er jo svært at vide jo, altså, men han er kendt for i mange år, har haft interesse i UFO-fænomenet. Skidt tilbage fra, hvor han var stabschef for Bill Clinton i 90'erne, og har nok fået den her interesse på UFO, og så er han jo sådan en, han er kendt for at være X-Files-fan, og har sådan den der lidt populære tilgang til det, men samtidig har han også en seriøs tilgang til det. Og han har altså i mange år snakket for, at man skulle simpelthen have opklassificeret nogle dokumenter i USA. Blandt andet han kendt for i 2002 at have ved en pressekonference i National Press Club og have sagt, at nu må vi se i USA, se at blive mere åbent omkring dokumenter, begynder at tage det alvorligt og få åbnet dokumenterne. Det er altså nu tidligere stabschef. Han har altså også været stabschef for Bill Clinton. Det er altså ikke hvem som helst. Nej. Hvad er det for dokumenter, han taler om? Det ved vi selvfølgelig ikke, fordi de stadigvæk er hemmelige, men hvad spekuleres der om, at der står i de dokumenter? Jamen altså, dem som er meget sådan, hvad skal man sige, på den ene side, altså dem der er meget sådan, meget ufotroende, det vil jo så sige, vil jo sikkert sige, at de her dokumenter, der er der, det bliver afsløret af jorden, der er besøgt af rumvæsener. Og andre vil jo sige, nå, altså der er, det er måske militære hemmeligheder, der står ved det i de her dokumenter, så man ved ikke rigtigt, hvad det er, han indsyder til, men det er sådan rimeligt. Og antage, at det i hvert fald ikke er noget, han har tweetet for sjovt i hvert fald, fordi det er rimelig veldokumenteret, at han har haft interesse for de her emner i mange år. Og han har også skrevet forordet til en bog, hvor der er en masse militærvidner og piloter, som med høj rang har stået frem efter den kolde krigs afslutning. Han har skrevet forordet til den her bog, men ligesom støttet op omkring den her aktivisme, der er omkring om at få mere åbenhed omkring UFO-fænomenet. Så hvis man spurgte ham, så ville han helt sikkert sige, jamen altså, der er et fænomen, som er virkelig, men hvad er det? Det må vi se at få. Ja, og i Eksopolitik Danmark, der tror I ikke nødvendigvis på sådan små grønne rummænd og flyvetallerken, men I er overbevist om, at der i universet er noget højt avanceret teknologi, som vi ikke ved, hvem ejer. Ja. Og det lyder også lidt langhåret. Hvad vil det sige? Jamen altså, det er efterhånden så veldokumenteret. Altså selvfølgelig de fleste sager, UFO-sager som der er at sige, 98% af dem måske har jordnære forklaringer. Der er en lille hård kerne af nogle UFO-sager, som er meget, meget, meget svære at forklare, og der er efterhånden så god evidens for den her teknologi til stedeværelse. Altså der er noget en teknologi til synlagene, der kan bevæge sig med meget, meget høj hastighed. 4.000 km i timen står bræt op og flyver i en anden retning. Hvad er det for en teknologi, spørger vores forening. Vi vil gerne rejse det her fænomen op på til en møde i samfundsdebat. Og hvad er det for nogle spottings, eller hvad man skal sige, hvad er det for nogle observationer, man har, der gør, at du mener, der altså er så god evidens for det, man kan sige, der er noget teknologi til stedighed, til stede i vores luftrum, som vi kan forklare. Lige præcis. Altså, det er meget veldokumenteret, at i forbindelse med atomvåbenopbevaring og atommissilbaser under den kolde krig har været observeret i UFO'er i nærheden. Både i USA, men også i Europa, og sågar også i Sovjetunionen, at der har været en eller anden aktivitet i forbindelse med atomvåben, med UFO'er, hvor atomvåben enten er blevet lukket ned, ligesom at de er blevet sat ud af spillet, om man så må sige, nogle episoder, men også at de har været ved at blive startet op. Så der er en eller anden meget, meget tydelig forbindelse mellem interesse mellem UFO og kernevåben, som er meget veldokumenteret, så man kan dykke ned i, og det tager lang tid at studere det her, og så sorteres ind på panelen det her. Men mange af de mennesker, der har stillet sig frem, og grund til, at du jo også står her og mener, at der er altså evidens for det, det er jo højt skattet, højt rangeret, blandt andet med militær personel, piloter osv., altså ikke bare det, der normalt karakteriseres som sådan UFO-tosser. John Podesta, lad os lige være tilbage til ham, fordi han var som sagt stabschef under Bill Clinton, altså også under Barack Obama, men tilbage i 2002, der sagde han sådan her under den her pressekonference, som du også selv hensynede til. I think it's time to open the books on questions that have remained in the dark, on the
question of government investigations of UFOs. It's time to find out what the truth really is that's out there. Lad os nu sige, at de her dokumenter, som John Podesta taler om, at de indeholder oplysninger om, at der altså er andre livsformer, der besøger os her på jorden. Ja. Hvorfor er de så ikke offentliggjort? Hvorfor må vi ikke det? Ja, altså det er der jo mange spekulationer om. Jeg ved det jo ikke, men man kunne forestille sig, at det er jo meget, meget, meget stor oplysning, lige pludselig, at skulle, hvis Obama havde stillet sig op og i morgen og sagde, jamen, I så jorden for at besøge rumvæsenet, så ville det næste spørgsmål være, okay, hvor længe har I været klar over det? Hvorfor har vi ikke fået noget at vide før? Så det er en meget, meget stor samfundsforandring, som man vil kunne sætte i gang med at komme med sådan en udmelding. Og så det kan godt være, at der er nogle meget, meget gode grunde til, at det her emne, det ikke er fremme i lyset mere, end det er, og man ikke sådan ikke er offentliggøres. Og det der kan være, der sker i de her år, det er sådan en langsom akklimatisering af os til at begynde at tænke den her tanke. Det er noget, der ikke må ske alt for hurtigt, så der ikke går panik i befolkningen. Fordi, jamen altså, hvis den her teknologi, den er til stede, jamen altså, hvis der er en teknologi, der har den her ydeevne, på den her måde her. Hvordan vil den ikke kunne ændre vores samfund? Altså, det må være rimeligt at antage, at den ikke kører på fossile brændsler. Hvorfor beskæftiger vores politikere sig ikke med det? Altså, det er jo noget, som vi forening, som gerne vil have noget fokus på. Det kører nok på fossile brændsler. Hvorfor bruger vi det ikke til at løse miljøproblemer, fattigdomsproblemer, alle de økonomiske kriser? Hvorfor bruger erhvervslivet det ikke? Burde erhvervslivet ikke være mere interesseret i det her? Og det er noget, man begynder at se en lille smule af nu, erhvervslivet begynder at interessere sig. Tænk nu, hvis at man kunne få valgt den her teknologi, ikke? Har man så lige pludselig 60-sidret økonomisk vækst, ikke? Altså, hvad vil der ske med verden, hvis man fik adgang til sådan en teknologi? Og det er meget, meget, meget stort emne, det her. Det er meget stort, og det er jo også meget interessant, som du står og fortæller om det her. Men der sidder også med garanti nogen derude, der tænker, ja, Frederik, jeg lige prøve at spille et lille bid musik for dig, prøv at høre. Kan du høre, hvad det er? Ja, det kan jeg bestemme. Ja, det er jo selvfølgelig temaet fra X-Files. Der er jo selvfølgelig også dem, der mener, at John Podesta jo blot er en mand, som du selv siger, inspireret af X-Files, en tosse, som i virkeligheden bare er en stor konspirationsteoretiker. Hvorfor mener du, at det alligevel gør sig ham alvorligt? Jamen, det er jo fordi, han har den position, som han har, og det er jo noget, han har sagt i flere år. Det er jo ikke bare noget, han lige har fundet på her nu. Og han har skrevet forordet til den her bog her, hvor mange af de her militærvidner står frem, så han har støttet op omkring den aktivisme. Og hvis man begynder at understøtte det, jamen, så finder man ud af, hvor stor et aktivisme, der egentlig har været omkring det her de sidste 10-15 år. Og han har også været en del af det, så meget som han nu har kunnet. Så måske er John Podesta nu med til at starte en bevægelse, som I jo altså også går ind for, som handler om at åbne de her UFO-dokumenter og lade offentligheden få indsigt i dem. Og hvad der så står i dem, det vil tiden jo altså så vise. Og så ses vi uden tvivl igen for i dag. Tak fordi du kom. Tak for det. Mikkel, nu skal vi op til noget lidt mere jordnært, kål i køkkenet. Ja, det er til at få fat på det. Det er en fin reklage, vi skal snakke på. Vi skal faktisk